Yes, god fredag, god weekend. Jeg har så lavet en ekstra video med min Ukraine-video, Ukraine-tour på et kvarter. Det var meningen, at jeg skulle lave sådan en komponeret video, hvor jeg tager tøj på og kommer ud af døren. Så det blev bare til at snakke 15 minutter. Nu er jeg ude af døren, fordi min YouTube-penge er kommet. Så lad os komme til NATO. Så vi ser, om de har de der medisterpøls, 15 kroner. Og så køb en brunsovs. Så til Lidl. Og hente tre billige cola og sådan. Skal lige have de der bukser på. Så lad os gemme den der væk igen.